33-22. Hvordan har du det med det? Jamen, altså tallet, skulle sige, resultatet ser da fint nok ud, men jeg synes, første halvleg var ikke særlig køn. Vi formåede ikke rigtigt at komme i gang og lave lidt fejl i forsvaret, og lave måske rigtig mange fejl i sådan kontrafasen, smider nogle bolde væk og brænder nogle skud, så det bliver sådan lidt... Det er et mærkeligt kamp, og vi er selvfølgelig rigtig glade for resultatet og for de to point, men jeg synes, der er rigtig mange ting, vi kan gøre bedre. Kasper, er det Skanderborg, der er dårlig, eller er det jeres forsvar, der tvinger dem til at lave fejl? Ja, men helt sikkert det sidste. Nej. Jeg ved, jeg synes også, som Claus siger her, at især første halvleg er noget mærkeligt håndbold, og jeg kan ikke forestille mig, at det har været særlig spændende at kigge på desværre. Vi vil rigtig gerne levere en god kamp og noget godt tv for tv-serierne og for fansene, men... Det var noget svært, noget vi kom aldrig rigtig i gang, og Skanderborg kom nok overhovedet ikke i gang, så det var noget værre rod, men vi er selvfølgelig glade for de to point, og må kigge fremad. Nu har vi en udebanekamp, hvor vi kan prøve at se, om vi kan få point der. Se håndbold på TV2 Sport og sport.tv2.dk.